Centimeter, når man får holdt på den hernede. Vi må jo så sige, den her John Deere her, den gilder helt de rigtige steder, der hvor man tisser, når han får startet op for den. 4240 S. Så bestemmer man selv, om S'et det står for snegl eller sport. Vi får en officielle måling på Steff. Stefan får en måling på 44 meter og 54 centimeter, dermed altså andenpladsen i klassen her. Indtil videre, der er selvfølgelig med den første klasse, og går derefter videre op igennem klasserne. Så har du kvalificeret, der er både en første plads, anden plads eller en tredje plads, der er lige klar. Nede ved podiet hernede, første, anden og tredje plads, således vi kan få minus pokaler med hjem. Cała ekologia poszła.